Skal vi finde os sammen 2 og 2? 8. D på Tåsingeskolen møder ind til tysk time. Vil I have en, hva'? Dagens lektion byder på tyske digte. Ja, afsted. Med til dagens undervisning er Janne Ejlsø, indehaver af konsulentvirksomheden Simpel. Janne Ejlsø hjælper lærere til at blive endnu bedre til at inkorporere bevægelse i undervisningen. Man kan gøre det i alle fag og på alle klassetrin. Men det er en helt anderledes måde at tænke bevægelse på, end hvad man har gjort tidligere. Janne Ejlsø er uddannet folkeskolelærer, og derudover er hun cand.scient i idræt og sundhed ved Syddansk Universitet. Det vi har brugt her, det har været, hvad der var i rummet. Der stod nogle bænke, der stod nogle stole, der stod nogle skraldespande. Og ved at ligesom at få nogle værktøjer til, hvordan kan jeg lave et setup, hvis man kan sige det sådan, hvordan bevægelse kommer ind, så bliver det også med tiden lettere at selv praktisere det. Tysktimen er slut for 8. D. Efter en kort pause ringer det ind til matematik. I dag skal vi igen arbejde med sandsynlighedsregning. Det er Janne Ejlsø, der har forberedt dagens program, men hun står ikke for selve undervisningen. Det overlader hun til læreren Trine Stalgaard. I skal fordele jeres brikker. Min rolle det er hele tiden at vejlede Trine og give hende nogle værktøjer til, hvordan kan vi udvide den aktivitet, vi er i gang med nu. Hvad træner vi, når vi står sådan her? Tåsingeskolen har i flere år været med i Svendborg Kommunes idrætsskoleprojekt. Alligevel mener skolens ledelse, at det er relevant med mere fokus på området. Ligesom vi kompetenceudvikler på en masse andre områder, så er det her jo også blevet en hel disciplin. Hvor er den største vennerstrategi? Det skal du finde svar på. Efter et par intense dage med fokus på bevægende læring, har Trine Stalgaard allerede gjort sig nogle værdifulde erfaringer. Der er ikke mange ting, jeg skal ændre for, at så kan jeg bare inkludere det i et andet fag. Allerede nu, når jeg skal til at forberede, så sidder jeg og tænker, hvis vi nu gør det på den måde, hvor hentediktat i tysk med fremmedord, også med matematik i statistik, lave noget bevægelse, og så i det, at eleverne er aktive, så tror jeg også, de husker det bedre. Så det glæder jeg mig til at komme i gang med.